forskellige stiler og forskellige topper. Ja. Hvad er det den anden her, som jeg skal klippe fra hele tiden? En, der har en titel, der er bedre end den, dens indhold, det er Life Without, Behind Bars. Ja, de er også ved. Men titlen er genial, ja, ja. Men altså, de er også gode, ja. Ja. Det er snart min fødselsdag. Jeg skal lige oplyse familien. Thank you.
minder om Christoffer. Det er det her stykke, han minder. Giver det mening på den måde? Det er tageligt bare tæt. Så du går ud og lave finder af dig. Language igen. Nå, ja, sådan er det. Ved du hvor det er? Eller en prinsesseplaster. For at undgå det her. Ja, i den anden side, så giver det en mening. Ja. Oh, så. Det mudrer til det her, ikke? Skal vi se, hvordan det er derovre? Sæt tempoen. Thank you.
Ja, der er mere træk i Slottehavene. Ja, der kan man bare... Ja, helt færdigt, det synes jeg også lige i hovedet, så det tror jeg. Alle der og pedal. Jeg kørte med Anders i tirsdags. Han sagde, jeg kan godt se, at du har trænet det. Det er godt. Ja. Jeg var ikke på min max, men næsten. Det tror jeg er en kompliment, fordi han kører fandme stærkt. Ja. Jeg kører bedre. Ja, bare kører til. Det er meget blind her. Jeg var lige ved at køre i en gang. Jeg råber på for.